se, så vælger vi, hvilken rank vi vil have. Jeg tror gerne, jeg vil have noget. Vi vil gerne have noget plus. Så tager vi den på. Hej så sammen. I dag der sidder vi herinde for Hypixelag. Og der er sket noget ret sygt. Der er sket noget ret sygt herinde. Jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, det er sket. Jeg tror, det er lige kommet eller sådan noget. Jeg tør ikke sige, hvor lang tid det er siden det er sket det her. Men der er i hvert fald kommet noget helt nyt på Hypixel, som vi skal tjekke ud i dag. Og det er, der er kommet en helt ny rank på Hypixel, som man skal betale for hver måned og sådan noget. Vi skal kigge på det hele. Men inden at vi kigger på alt det, som er mærket, smidt like på den video. Skal vi se, om vi kan ramme 50 likes? Det tror jeg godt på, at vi kan. Fordi det her, det er helt vildt specielt der. Det er helt vildt specielt, og jeg glæder mig mega meget til at fortælle jer om det. Jeg ved ikke, om I har set det. Men Hypixel, de har udgivet en ny rank, der hedder MVP++. Og det er en rank, som du skal betale for hver måned. Den koster, hvis det er $8 i måneden eller sådan noget. Og så kan du så få noget rabat ved at købe det i længere tid og sådan noget. Det giver nogle ret syge fordele. Jeg ved ikke, om det er ikke nogen fordel, altså det er ikke en fordel på den måde, men altså det ændrer ikke spillestilen, men det gør det mega fedt at spille herinde, som altså nu, jeg ved ikke om hvor mange af jer der er YouTubere derude, om I har jeres egen YouTube-kanal eller sådan noget, men der er i hvert fald sket noget helt vildt herinde, som ændrer alt herinde, hvis man er YouTuber og sådan noget, og det er mega nice, hvis du ligesom mig, jeg har næsten 3.000 subscribers, og man skal bruge 10 gange så meget, man skal bruge 30.000 for at få YouTube-rank herinde. Jeg tror det er 30.000, ikke hænger op på det, men man skal i hvert fald bruge sådan cirka 30.000 subscribers for at få YouTube-rank herinde, og det kan jeg ligesom ikke få. Jeg skal have 10 gange så mange subscribers, og det får man ikke bare lige sådan. Så ved at købe den rank, så får jeg adgang til /Nick, og det gør simpelthen, at jeg kan, hvis jeg har mange fans, der kommer herind, og så de går ind og spammer mig helt vildt og bare siger, åh, det må jeg gerne. Men så kan jeg skrive /Nick herinde, for jeg har nemlig købt den her rank herinde, for at kunne teste, også bare fordi det er mega awesome. I kan se deroppe i tredje, der står der MVP++. Og så kan man skrive /Nick. Jeg har ikke prøvet den her kommando her, så jeg ved det ikke. Men man kan i hvert fald prøve at bruge /Nick her. Så får en bog her, så kan man kan skifte sit navn 3 gange om dagen. Nej, jeg ved ikke, om I ved det, men det gør simpelthen, at man kan skifte sit navn herinde, så man ikke bliver opdaget af andre. Hvis nu er det, man gerne vil spille undercover eller sådan noget, så kan man simpelthen spille det herinde. Eller i hvert fald skifte sit navn herinde, og det er ret nice, det er ret nice. Nick names allow you to play with a different username to not get recognized. All rules still apply. Altså, man kan stadig blive reported, og de gemmer alle navne, man har og sådan noget. Så hvis du kalder dig selv for pig og sådan noget, så er det måske ikke smart. Men okay, set up my nickname. Okay, så vælger vi, hvilken rank vi vil have. Jeg tror gerne, jeg vil have noget. Vi vil gerne have noget V+. Så tager vi den, bum. Og så tager vi... hvilken skin skal vi have? Vi tager et random skin. Og så tager vi... kan vi ikke sige... okay, Nick Reset. Men kan man ikke skrive sit eget navn? Okay, jeg tror måske ikke, at man kan skrive sit eget navn, men man kan i hvert fald få skift navn. Okay, vi hedder simpelthen Golden Dragon lige nu. Username. Bum. Sådan der. Okay, så kan vi bruge Nick Reset. Jeg ved ikke, om man kan se det herop. Jeg tror ikke, jeg kan se det. Hej. Okay, vi er stadig... Dags Larsen. Nick. Jeg tror ikke, det her, at vi kommer til at gøre det rigtigt. Vi prøver at bruge noget MVP her. Vil du spille med mig? nej, ikke lige nu. hvad kan man... click to reuse your previous skin. Okay, Golden Dragon. Dragon. Boom, reuse. Sådan der. Okay. You will not be nicked in lobbies. No, okay, man er ikke nicked i lobbies. Skal vi så prøve at tage et game her? Bare lige hurtigt et... okay, you can only nicked... in games only. Okay, så hvis vi lige tager et game her, så hedder vi, så har vi den skin. Okay, det her skin, det er måske, okay, det er sådan lidt gammelt faragtigt, men så står vi der, og det er Golden. Står vi derop? Jeg kan slet ikke se Golden Dragon. Jo, så er vi Golden Dragon. Og så kan vi skrive hey her. Vi skal stave, så hey, så lige kan hey, sådan der. Så står der Golden Dragon, og vi er MVP. Det er altså ret sejt. Det er altså ret sejt. Så kan man tage sine ting her. Hov, nu skal I, og så kan man så spille herinde. Og så kan man så være en helt anden en herinde.
uden at folk kan se det. Og så kan man, okay, der var en hacker der. Der var en hacker. Er det bare mig? Den hacker der. Men så kan man så i hvert fald gå ind og så spille herinde og være ham her. Og så kan man, okay, man har så stadig min kappe, så den er lidt uheldig. Så skal jeg selvfølgelig bare gå ind og klikke skin custom assassin, så så min kappe ikke er på mere. Okay, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald ret nice, at man kan skifte sit navn herinde og skifte skin og sådan noget. Så hvis man er en ret kendt YouTuber, og man ikke har fået YouTube-rank endnu, så kan man i hvert fald købe det her, og så kan man, bliver man ikke kendt herinde og sådan noget. Nu prøver vi lige, at skal vi lige se, om vi kan få dem der. Ja, skal vi lige se, om vi kan tage dem der. Okay, det kunne vi ikke. Men vi går i hvert fald i lobbyen igen her. Fordi at der er nemlig også andre ting. Det er ikke det eneste, man får med her. Fordi det ville være lidt dårligt, hvis det var det eneste, man fik. Du får simpelthen også en command, der hedder /stream. Altså /stream, altså ligesom når man skal livestream og sådan noget. Og /stream, det gør simpelthen, at når du gerne vil have, altså for eksempel, I kender, jeg ved ikke om I har været, hvor mange af jer, der har været ind og se mine streams og sådan noget. Men når jeg streamer, så bliver det pænt kaotisk, fordi jeg kan ikke nå at invite alle og sådan noget. Og det bliver bare træls, når man skal stadig invite alle imellem hver game og sådan noget. Det tager lidt tid. Så her kan man bruge en kommando, der hedder /stream. Og så skal alle komme ind, eller hvad står der her? Der står, så kan de bare, jeg tror, så hvis de partyer mig, så kommer de automatisk med i mit party, altså sådan, så skal jeg ikke sidde og invite dem, så skal de bare party mig, og så kommer de automatisk med i partiet. Og det er altså virkelig smart, fordi så skal jeg ikke selv sidde og party folk. Så kan I bare party mig, og så er I automatisk med i mit party, eller sådan noget. Det er altså ret nice. Det synes jeg er virkelig fedt, fordi det sparer mig for rigtig meget tid, når jeg skal, invitere jer til min games og sådan noget. Så tror jeg også, at I kommer til at holde nogle flere streams herinde for Hypixel i dag, fordi at det er en af grundene til, at jeg ikke har streamet herinde, fordi at jeg synes, det har været så kaotisk og sådan noget, når man skal have folk med og sådan noget. Men det kan da være, at vi skal prøve at streame lidt mere herindefra. Det må man gerne skrive ned i kommentarerne, hvis I synes, at vi skal gøre det. Men jeg synes, det er en fed feature. Det må jeg seriøst give, Hypixel, at I har gjort det der. Men det er faktisk sådan lidt en YouTuber-rank herinde. Altså sådan en mini-YouTuber-rank. Jeg ved faktisk ikke, okay, man får måske ikke flere procenter i spil og sådan noget. Ligesom i Murder Mystery og sådan noget. Der får du ikke flere procenter, men du får i hvert fald, du bliver i hvert fald nicked. Eller du får den her adgang til den her nick-commander. Det er sådan lidt sejt, at man kan få den skin og sådan noget. Men så er der også en anden en, der hedder Party Private, ikke? Og så hvis man skriver Party Private, jeg ved ikke, okay, man skal have et party for at kunne gøre det her, ikke? Men det gør simpelthen, at så kan man spille et Skywars game, så hvis man joiner et, hvis vi nu er 10 i party, og man gerne vil være alene, at det kun er også 10, tror jeg. Jeg ved ikke, om det virker med kun 10, eller om man skal være 12. Hvis det skulle være et Skywars Gaming, det ved jeg ikke lige, om det skal være det. Men jeg har ikke lige prøvet at teste det her, men det kan være, at vi kan prøve at finde ud på en stream. Men så kan man i hvert fald prøve at spille på en server for sig selv. Altså så skriver man Party Private, og så kommer man, hver gang man joiner et game, så får man den server for sig selv. Og så man kan spille den helt selv. Det lyder altså også ret nice. Jeg har ikke lige prøvet det, men jeg glæder mig virkelig meget til at prøve det. Fordi så kan man bare spille helt alene i et spil. Så hvis jeg er 9 i mit party, og man skal være 12, så bliver vi bare 9 i det game der. Og jeg ved, hvis man kunne lave sådan noget med, okay, der er sådan godt nok kommet noget Skywars Duels derovre også. Men hvis man kunne prøve at tage et helt game for sig selv, altså hvor det er 1v1 Skywars, der tror jeg også, der er det der Duels derovre. Men det kunne stadig være sygt nice. Det kunne være sygt nice. Det må man ganske gå ned i kommentarerne, hvis I har det her rank her, om I har prøvet det, eller hvad I har. Så er der også en sidste ting, som jeg synes, der er lidt nice. Der er selvfølgelig, der er også lige et par andre ting, men jeg synes ikke, det er lige hovedtingene, vi tager her, ikke? Jeg tror, når man skal gå GG her, ikke, så får man, okay, det er kun games. Så bliver den guld. Ja, så er det sådan lidt sejere, når man skriver GG og sådan noget. Men i hvert fald her. Herinde i Mystery Boxes. Så når man højklikker her, ikke, så kan man åbne de her boxes her. Jeg tror lige, vi kan gå over og tage hos ham her. Kan vi ikke det? Jo, så kan vi tage alle de her Mystery Boxes her. Så kan vi lige nakke alle dem her. Er der ikke lige den og den og den og den og den? Kan vi lige tage alle dem her? Så skal vi bare tage den også. Okay, så altså fik i hvert fald en hel masse mystery boxes. Vi har 42 mystery boxes herover. Der er siddet 2 og sådan noget. Men vi kan i hvert fald lige, så klikker vi på dem her. Fordi man kan nemlig åbne dem her. Eller man kan åbne flere mystery boxes ad gangen. Det sagde de i hvert fald, eller det stod der, man kunne. Jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer. Så tror jeg bare, man kan højklikke. Eller hvad? Næh. Det ved jeg så ikke lige. Hvordan man åbner. Eller hvordan man gør. Kan jeg ikke åbne?
Hov, kan jeg ikke klikke på... Open multiple, her. Open 20. Okay, vi prøver at åbne 20 items. Hvor mange åbner den så? Okay, okay, vi fik 95 mystery just. En masse pet items, så... Okay, så fik vi alt det her. Så fik vi alt det her, så vi fik 3 legendaries og sådan noget. Eller 4 legendaries. Det er faktisk ret sejt. Så kan man åbne 20 mystery boxes. Ej, det er en fed feature. Kan jeg så ikke klikke åbne 260? Okay. Man skal mindst have 2... Okay, så nej. Okay, så prøver vi lige at åbne 20 igen. Og så ser vi, hvad vi får. Fordi det her, det er altså en ret fed feature. Det må jeg altså give dem. Fordi prøv at se, så står der, så får man 100 mystery dust. I stedet for, at man skal sidde og åbne der. Det tager virkelig lang tid at åbne det andet lort der, man, eller alt det lort, man får. Så du kan bare klikke open 20, og så er det det. Kan man godt klikke open multiple. Okay, man skal have med sig 10. Men så, så åbner man bare den der, og så får man det. Det synes jeg er sådan en ret fed feature. Det må jeg meget gerne skrive ned i kommentarerne, om I synes også, det er en fed feature, eller hvad jeg er. Er I generelt sådan optimistiske omkring den her rank her, eller er det sådan bare lidt for Hypex at få en masse penge? Synes I, det er måske lidt grådigt af dem, at bare få en masse penge? Eller prøve at få en masse penge herinde, eller er det måske en god idé, at de gør det her, fordi sådan, at det giver folk mulighed for at få adgang til lidt mere? Det må man gerne skrive ned i kommentarerne. Jeg synes i hvert fald personligt, at det er ret fedt, det her, især når at jeg er YouTuber, så man kan bruge det der stream, og man kan bruge det der Nick, og man kan bruge det der Party Private og sådan noget. Det synes jeg helt klart er rigtig fedt. Så, men ellers vil jeg bare sige, at man tager med os i sådan en video. Hej.